Jeg står her foran hus nummer 10, og som nummeret indikerer, så er det et af Upernavik bys ældste huse. Oprindeligt så var det, så vidt jeg husker, tjenestebolig for bygdebestyrens assistent for 100 år siden eller mere. I dag der hedder det Café Upernavik. Det ejes af Nikolaj og hans kone Sen. Udover at Nikolaj arbejder på sygehuset, så driver de to sammen stedet her. De har renoveret det fuldstændigt og bygget om til et slags guesthouse. Og derudover så kan man spise derinde. Det er et helt formidabelt køkken, de har. Helt bestemt et af Grønlands bedste spisesteder overhovedet. Og det ved jeg, fordi for nogle aftener siden, der var vi en flok forsamlet derinde til Nikolajs fødselsdag. Og hvis jeg lige skal hurtigt nævne, hvem der var der, så var det ud over værtsparet, Gitte, Magnus, mig selv, der var en russisk tandlæge, der var en 4-5 filippinere, som arbejdede på fiskefabrikken her, og så den pensionerede skolelærer Finn, ikke at forglemme. Finn, han har boet her i byen i en 35-40 år, hvor han har været skolelærer her, og han er nu pensioneret, men er blevet boende her sammen med sin grønlandske kone. Han er jo en fantastisk historiefortæller. Og ham sad jeg ved siden af under den middag. Og jeg kan ikke huske hvorfor, men af en eller anden grund, så fandt jeg anledning til at fortælle en historie, som jeg husker hjemmefra. Og det var fordi på Silkeborg politistation, der var jeg kollega med Tony Carlsen. Han var vist vicekriminalkommissær på det tidspunkt. Og hans søn var i Grønland at arbejde et sted, jeg husker ikke hvor. Men jeg husker tydeligt, hvad det var, der skete der i 92. Der skete nemlig det, at Tonys søn, som var i Grønland, han forsvandt. Og jeg sidder så der i det selskab og fortæller historien om, hvordan denne søn, han var i en bygd her i nærheden. Han skulle sejle en kollega over til bygden. Og da han sejler derfra, så ser folk i bygden, at han sejler faktisk en forkert vej. Han sejler ligesom til højre, hvor han skulle være til venstre. Men hvad kunne de gøre ved det? Hjemme i byen, der undrer man sig også over, at der nogen mand ikke vendte tilbage. Og næste dag, så blev det iværksat en større eftersøgning, både med både og helikopter. Men efter nogle dage, så måtte man opgive, og der var ikke noget at gøre ved det. Nogle dage senere, der er der nogen af denne bys fanger, som er ude at sejle. Og de kommer til en nærliggende ø. Og de ser en båd inde på denne ø og går i land. Båden ligger med bunden i vejret, og de løfter på båden og ser, at der ligger så en død person under båden. Helt som ventet. Det var jo så formentlig ham, der var savnet fra byen. Så de sejler hjem og henter den stedlige politimand, som sejler tilbage og skal finde ud af, hvad der er sket. Og da han så også letter på båden, så er det ikke et lig, der ligger der, men en mand, der slår øjnene op og siger, du må da vist være den nye politimand her i byen, hva? Og det var jo en fantastisk historie, synes jeg. Og jeg husker også tydeligt, hvilket forstyr det vagte på politistationen i Silkeborg. Da jeg er færdig med at fortælle den historie, som blandt andet Finn har siddet tålmodigt og hørt på, så kigger Finn på mig, og så siger han, jamen, det var jo her i byen. Det var jo Jern Henrik, du snakker om. Så tænk en gang, historien om den mand, den fandt sted her i byen, hvor jeg nu er. Og det var helt vanvittigt. Og så fortæller Finn, at faktisk herude, og det er nok ikke til at se på videoen her, men derude i horisonten, der ligger der nogle øer. Og faktisk så var det ude på en af de øer, at man fandt Jern Henrik. Så det var ikke længere væk, end man kunne se derover faktisk. Og den dag i dag, så hedder den ø naturligvis Jern Henriks ø. Og jamen, det var jo helt mærkeligt at sidde der
og høre Finn fortælle det. Og Finn kan så også bidrage med, at der er udgivet en bog, som hedder Jan Henriks Ø. Den kom han i øvrigt selvfølgelig til med mig, eller han kom med den til mig nogle dage efter, for den skulle jeg selvfølgelig læse. Og endnu mærkeligt er historien jo ved, at jeg så har fundet ud af, at en af de mænd, som fandt Jan Henrik, han rent faktisk er min grønlandske kollegas svigerfar. Så på den måde hænger alting jo lige pludselig sammen. Min nysgerrighed, den påbød mig så at se, om jeg kunne finde noget materiale om Jan Henrik på internettet. Og det tog mig ikke mange sekunder at finde ud af, at på Facebook selvfølgelig, der er der en side, der hedder Jan Henrik Carlsen. Jan-Henrik Carlsen. Og den kan jeg anbefale jer at gå ind og kigge på, for der er også link til nogle indslag på TV2 Østjylland. For det var jo en stor historie i Danmark med denne Jan Henrik. Så der er to historier på Facebook. Gå ind og kig dem. Det er helt fantastisk. Så jeg har så været lidt i kontakt med vedkommende bag den Facebook-side der. Den dårlige nyhed, det er, at det bliver så fortalt, at Henrik Carlsen desværre er død for mange år siden i 2007. Så det gør jo selvfølgelig historien lidt kedelig. Men jeg synes, det er en vanvittig spændende historie. Ikke mindst, når man går ind og ser de tv-klip, så det kan jeg kun anbefale. Gå ind og find Jan-Henrik Carlsen.